Velkommen indenfor her i vores Unibet Expert TV-studie. Der er gang i den tyske Bundesliga. Bundgys over hele linjen. Tre kampe involverer fem klubber, som altså kan risikere at rykke ned. Hamburger SV er røget under stregen. De møder Schalke 04 på hjemmebane. Schalke har ingenting at spille for. Spørgsmålet er, om det får nogen betydning for kampen i Hamburg. Mikkel, Hamburger SV mod Schalke 04. Det bliver nervøst, det må man sige. Det er første gang i Bundesligaens historie, at Hamburg ikke før en spillerunde har det hele eller overlevelse i egne hænder. Det vil sige, at de stadig, selvom de vinder, afhængig af resultat andet steds. Jeg tror, de kommer til at vinde den, selvom det bliver en nervøs kamp for Schalke. Altså, de har problemer nogle gange med at motivere sig til kampe, hvor der er noget på spil. Så sådan en kamp, hvor de ikke har noget på spil, så en usammenhængende trup som dem, de lægger sig ned. Så jeg tror, at Hamburg vinder. Det er muligt, Hamburg vinder. Jeg tror faktisk også, at vi får gang i målscoringen. Et Schalke-hold, der ikke har noget at spille for, spiller lidt mere frit. Omvendt et Hamburg-hold, som har lukket målet stort set hver eneste gang, de er gået på banen. Så begge hold scorer, når der er bundgys i Hamburg. Ja, jeg vil godt være enig med jer begge to. Det er afsindigt blodfattigt, hvad begge de her hold præsterer. Hjælper heller ikke, at Schalke 04 nu undværer Høvedes i forsvaret. HSV er uden Rafael van der Vaart, der er karantæneramt. Sandsynligvis uden Pierre-Michel Lasogga, deres såkaldte topscorer med skulderskadet. Det bliver, som Mikkel siger, rystende nervøst, det her. Det kan godt være, der falder mål. Det kan også godt være, vi får en vinder. Men jeg tror, at nervøsiteten vil sætte sit præg på især første halvleg. Det står i hvert fald uafgjort med pausen. Budene her fra os, når HSV altså har besøg af Schalke 04 i sidste spillerunde i Bundesligaen. Vi har også kigget på de andre bundgys, så se med her på unibet.dk, hvor du også får analyser og spiltip til de andre kampe i bunden af Bundesligaen.